Jo, det hele startede med, at jeg altid har interesseret mig for træning, og jeg altid gerne vil have en gulerod at hænge min træning op på. Og det var det, jeg tænkte, og så vidste jeg, at der var en triathlonklub i mit lokalområde, og jeg overvejede, at jeg skulle melde mig ind i den klub. Jeg snakkede med dem, og det viste, at der var en venteliste på et halvt op til et helt år. Men efter en 4-5 måneder, der viste det sig så, at der var en plads i klubben, og så meldte jeg mig ind. Så var det, jeg fandt ud af, at jeg ville gerne prøve at lave en Ironman. Det skulle være mit store mål, så nu er jeg i gang med at træne til det, og jeg glæder mig rigtig meget.